Velkommen til denne tekniske guide om Thermomix TM31. Vi er Kelatos Informática, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis du oplever, at knivene i din Thermomix TM31 laver en forfærdelig skrabelyd, er det ofte et tegn på, at der er noget galt med komponenterne i maskinen. Dette kan skyldes slid eller en forkert installation af knivene. Hvis du ikke får det repareret i tide, kan det føre til mere alvorlige skader på din enhed, hvilket kan være dyrt at udbedre. For at udføre reparationen har du brug for et sæt skroneruetrækkere, en tang, lidt smøremiddel og muligvis nogle nye skroneruer eller dele, hvis det er nødvendigt. Først skal du sikronere dig, at enheden er slukket og frakoblet strømmen. Åbn maskinen ved at fjerne skroneruerne, der holder låget på plads. Vær forsigtig, så du ikke beskadiger plastikdelen, da den kan være skronerøbelig. Når du har åbnet enheden, skal du finde knivene og tjekke, om der er synlige skader eller slitage. Hvis knivene sidder fast eller er blevet skæve, skal du forsigtigt fjerne dem. Husk at tage billeder af, hvordan de sidder, så du nemt kan samle det hele igen. Når knivene er fjernet, skal du kontrollere, om der er snavs eller rester, der kan påvirke deres funktion. Rengør området, før du sætter de nye knive på. Når du sætter de nye knive på, skal du sørge for, at de sidder korrekt og er ordentligt fastgjort med skroneruerne. Brug den rigtige skroneruetrækker og vær opmærksom på ikke at stramme dem for meget, da det kan beskadige gevindene. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når alt er samlet, skal du lukke maskinen igen og sikronere dig, at alle skroneruer er tilbage på plads. Tilslut enheden og test, om knivene kører glat uden at lave skrabelyd. For at undgå, at dette problem opstår igen, er det en god idé at vedligeholde din Thermomix regelmæssigt. Rengør knivene og indersiden efter hver brug, og sørg for, at der ikke er rester, der kan forårsage skade. Det kan også være nyttigt at undgå at overbelaste maskinen, når du bruger den. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.